Peter, med blod, sved og tårer erhvervede jeg mig det der kamera ude i den store mall i Seattle. Jeg havde været i elektronisk kontakt med mine forældre via e-mail, og de havde forklaret mig sagen situation, om de godt kunne tænke sig at købe det der kamera. Og de bad mig om at de havde et forespørgsel om, hvorvidt det ville være mere lønsomt at købe det i USA. Det viste sig at være halv pris, hvilket resulterede i, at jeg måtte ud og nappe den der i Kings Castle Mall. Og det var sgu virkelig et lyksaligt køb. Jeg er glad for, at jeg har gjort det nu. I det, at vi kan dokumentere, at jeg sidder på den her alpetop sammen med en god ven Peter. Og nap en lille Chatox. Den fortjener at blive kaldt en Beaujolais Village. Den har fået bronzemedalje, og det er en grund til, at den ikke fik guldmedalje. Lad os bare sige det sådan. Vi har vandret op, og vi har prøvet at bekæmpe den her klippe, men indså, at det var simpelthen for dumdristigt. Vi er trods alt nået den smukke alder af 25 år, hvor at, hvad kan man sige, fornuften har overtaget dumdristigheden. Så vi vendte tilbage efter nogle 50 meter og endte på denne bjergtop, klippekant, og sidder nu og indtager en gang charcuterie og en smule ost. Altså, vi var nok de der 50 meter fra at være toppen. Vi var halvvejs. Men vi er ude i, nu kan vi ikke se det her, men det er is og sne. Og der er meget let at holde fast i, og den er sortere end sort. Den er seriøst stejl. Den er så det var simpelthen ikke det værd. Det var et helvede at komme ned med rygsæk på, bare for de 50 meter. Men deroppe har vi Le Grand Sommet. Le Grand Somme hedder det jo faktisk. Herude har vi horisonten. Horisonten er jo altid værd at notere sig, ja. Herude har vi nogle bjerge ude i det fjerne. Man ser sådan nogle små bakketoppe. Nu zoomer vi det digitalt ind og ser. Det kan være, at det bare ødelægger det hele. Sådan der. Og det er faktisk der. Det er faktisk derovre, at vi ville være gået op. Jeg ved ikke, om vi lige kan se den, men det, der så lige skete der, det var tæt på min død. Der sidder en Richard længere op på alpetoppen og kaster sten ned. Og cirka 2,5 meter på min venstre hånd, der vælter en meget stor sten ned med en meget, meget hurtig fart, hvilket betyder, at dens impuls var kraniebrydende. Det er lidt skræmmende, lidt bekymrende, når vi kan ikke se, hvad der er deroppe. Og vi kan ikke se, om Richard faktisk er der. Og det er det, der er mest bekymrende. Richard har jo den vane, når han er i bjergene, at han tager den største sten, han kan finde, og kaster den ud over skrænten, og satser på, at han ikke rammer nogen. Det er jo i sig selv et ædelt formål, netop det at kaste sten ud over skrænten. Det må enhver mand jo kunne forstå og respektere. Men det gør det ikke fornuftigt. Ej heller sikkert. Jeg ved, at Richard han er hjemme og laver hus med sin storesøster. Hos sin storesøster. Formentlig med hendes mand. Men det kan være, at han har sendt sin evil twin. Jeg vil gerne slutte med den lille salut. Var det Richards evil twin, der kom dernede? Det var Richards evil twin, der lige røg ud af anus. Altså inden vi slutter af, så vil jeg gerne lige pointere, at vi er på La Chartreuse. Det er et bjerg. Og hvad dato er det i dag? Vi har... Er det den 4. 5. Vi noterer os lige en tur i kalenderen. Mit bud er, at det er sådan den 11. Det er den 8. Tirsdag den 8. februar. Det er den 8. februar. Og vejret er bare overkrop og sne. Der er sne. Og der er sne. Derovre, jeg kan stadig ikke se, at vi kan se det, men der er sne derovre. Og der er dernede ligger der et meget kendt kloster, der hedder La Chartreuse. Der bor der nogle munke, som laver en alkohol, som hedder La Chartreuse. Den skal vi ned og købe. Og udover det, så gør alkoholen, at de holder kæft 6 uger uden 7 dage. I det, at den første mand i en kæmpe brændert beslutter sig for, at det der med at tale med Gud, det er noget, der foregår herinde, og ikke igennem den her.
Og det er ikke værd at snakke med alle de andre, for de er alligevel så dumme at høre på. Lige præcis. Og fugle. Masser af dem. Masser af dem. Jeg vil gerne slutte af her Så bliver jeg sluttet af. med en følgende kommentar. Sunshine and Flower. Chartreuse Alpetop. Petit Somme. 2011. Og i Den vildt er vi 11.. Su Petit Somme. Su Petit Somme. 8. februar. Det er en tirsdag. Klokken er, lad os sige, 32 over 2. Og over and out. On location.